Prøv en kop kaffe. Nej tak. Okay, men jeg laver lige en til mig selv. Det er bare i orden. Ved du egentlig godt, hvor usundt kaffe det er? Hvad? Kaffe er da sundt. Jeg har da kun 20 teskefuld sukker i. Så det er jo ikke så slemt. Det er ikke sukker der i. Det er godt nok. Det er koffein, der fejer helt vildt. Okay, kan det nu også passe? Ja, så prøv at lave en armbøjning. Okay. Puh, ja, det kan jeg godt se. Jamen, så må jeg jo drikke noget mere sportsodorant, det er jo sundt. Det må jo være sundt, så. Ja, det er jo altid sundt med noget sport.